Vi har børnehold her bag mig. Vi har den første dag af sommerferien, så vi er ikke så mange i dag. I dag har vi det stående hold på fokus på boksning og på kickboxing. Selvfølgelig uden noget kontakt, fysisk kontakt på den måde. Og om torsdagen der har vi grappling og gulvkamp, hvor vi bryder en masse og laver en masse låse og sådan noget. 1. september der starter vi vores nye børneholdsforløb op. Hvis du er interesseret i at komme ned og få dit barn til træning, eller hvis du selv ser det her og tænker, at det her det vil være sjovt, så kom ned og prøv en gang.